I Skagen, Danmarks nordligste punkt, er fiskeri en århundrede gammel tradition, som er dybt forankret i hver families historie. Denne værdifulde arv præger vores tilgang i Skagen Salmon. For vi er ikke kun passionerede omkring laks. Vi er passionerede omkring havet. Derfor strækker vores mission sig ud over blot at opdrætte fisk. Vi er dedikerede til at beskytte vores ressourcer for fremtidige generationer. I takt med, at verdensbefolkningen vokser, er behovet for bæredygtige, næringsrige og proteinholdige fødevarer mere presserende end nogensinde. Mens konventionelle lakseopdræt oplever udfordringer, der til tider medfører miljømæssige konsekvenser, sætter vi hos Skagen Salmon en ny standard. Hvert skridt vi tager er i retning mod ansvarligt at forsyne vores lokalsamfund med nærende laks af høj kvalitet og samtidig agere forbillede for bæredygtig fødevareproduktion. Fundamentet for denne vision står solidt på 3 urokkelige søjler: kvalitet, ansvar for vores laks og bæredygtighed. Disse er ikke blot principper, de er hele vores eksistensgrundlag. For at opnå den bedste kvalitet benytter vi i Skagen Salmon et recirkulerende akvakultursystem, en teknologi som renser og genbruger havvand. Dette lukkede landbaserede miljø sikrer en helårlig forsyning af laks, som er fri for antibiotika, GMO'er, væksthormoner og parasitter. Med vores opdrætsmetode svømmer laksene i nøje kontrollerede strømme, der efterligner deres naturlige levesteder. Dette styrker ikke blot deres muskler, men sikrer også en fastere kødstruktur med et lavere fedtindhold. Det skaber en intens, men delikat og mager tekstur og en ren, frisk smag. Det er derfor stjernekokke foretrækker Skagen Salmon. I hjertet af vores drift ligger ansvaret for vores laks. Vores dedikerede fiskepassere sørger for, at laksene har det godt og lever efter princippet, at en fisk i trivsel er en sund fisk. Deres uvurderlige arbejde fremmer ikke kun trivselen, men er også nøglen til vores mission om at producere laks af fineste kvalitet. Bæredygtighed er indlejret i alle aspekter af Skagen Salmon. Vi anerkender, at bæredygtighed ikke er en statisk præstation, men en kontinuerlig forbedringsproces. Derfor søger vi konstant innovative og mere bæredygtige løsninger på tværs af hele vores organisation for at forbedre vores miljømæssige profil. Vores innovative opdrætsmetode med rensning og recirkulering af vand har til formål at reducere spild og forurening. Driften understøttes af vedvarende energi fra vores vindmølle og solpaneler, som reducerer vores CO2-aftryk markant. Ved at omdanne biprodukt til energi, bidrager vi til den cirkulære økonomi og demonstrerer, at lakseopdræt og miljøforvaltning kan sameksistere. Som et fyrtårn, der navigerer skibene sikkert i havn, oplyser vi vejen mod en grønnere fremtid. Hos Skagen Salmon forstår vi, at vores handlinger i dag former den verden, vi lever i morgen. Når du vælger Skagen Salmon, nyder du ikke kun den fineste laks. Du tager del i vores mission om at handle på den mest ansvarlige måde.